Måden vi indretter vores byer på står over for et paradigmeskift, mener Christina Holten Andersen, der er landskabsarkitekt ved Christine Jensens tegnestue. Hun skal i gang med et PhD-projekt, der skal undersøge, hvordan man kommer med løsninger på de udfordringer, som klimaforandringerne vil skabe for vores byer og bygninger i fremtiden. Førhen havde man troet, at klimaforandringerne lå langt ude i fremtiden og var noget, som udviklede sig over lange perioder, men man ved nu, at vi inden for få år vil stå med store udfordringer, når det for eksempel kommer til at skulle håndtere store vandmængder. Klimaforandringer er jo noget, der sker nu, som påvirker os alle sammen. Og det påvirker, hvad kan man sige, hele det spænd, som vores fag arbejder med, helt fra det lille bytorv til det helt store skalaspænd, hvis vi kigger for eksempel på hele Danmark som et projektområde. Klimaforandringerne er også, hvad kan man sige, den dagsorden, der ruller afsted over hele verden lige nu. Altså World Economic Forum har lige hævet klimaforandringer op som den største udfordring for verdensøkonomien og menneskeheden, vi står overfor. Så det er et super aktuelt spørgsmål. Verden er ved at forandre sig. Det, som vi har troet var stabilt, er ved at forandre sig. Og hvordan reagerer vi på det? Hvordan responderer vi, så vi kan begynde at etablere en byudvikling, en arkitektur, som kan være modstandsdygtig over for det, som fremtiden vil bringe. Når vi taler om byudvikling og klimaforandringer, så har vi nogle kæmpe store udfordringer. Det er sådan, at man kan sige, at planlægning er jo altid noget med, hvordan fremtiden kommer til at se ud. Og det ved vi jo som bekendt ikke. Men det, der er forskellen nu i forhold til tidligere, det er, at det ikke kun, hvad kan man sige, udviklingen, der er uvis. Det er sådan set også hele fundamentet, som vi bygger op på, som er i flux eller i forandring. Forstået på den måde, at når klimaet forandrer sig, så forandres jo hele grundvilkåret for økosystemer og også for bosættelser. Hele landskabet, hele det fundament, som vi skal bygge vores byer på, er i forandring. Hvor er vandet henne om 30 år? Hvor er der vådt? Hvor er der tørt? Hvilke skrænter vil erodere væk? Hvor vil havvandsniveauet være henne? Alle de ting er i forandring. Samtidig med, at vi også vil opleve, hvad kan man sige, forandringer på vores habitater og vores biologi, hvordan vi lige reagerer, hvordan dyrene og planterne reagerer på, at det bliver varmere eller koldere, vi får mere og mindre vand. Så alt det, vi egentlig indtil videre i planlægningen har taget sådan lidt for givet, eller vi har i hvert fald tænkt, at det var nogle forandringer, der skete over et meget langt tidsperspektiv, det forandrer sig utrolig hastigt lige nu. Og derfor så er det meget aktuelt at tage fat i, hvordan det er, vi planlægger. Hvad er det for nogle metoder, vi bruger? Og hvad er det for nogle, hvad kan man sige, nogle læsninger af både landskabet og byudviklingen, som vi anvender? Det er jo et kolossalt stort problemfelt, vi beskæftiger os med. Og et ambitiøst output, vi ønsker at opnå med projektet. Så en stor udfordring bliver at skære det til og finde ud af, hvad er det så, vi skal undersøge. Men den måde, vi har valgt at gå til det, er, at vi vil arbejde med en demonstrationscase. Og det vil vi gøre ud for sådan en research by design metode. Og demonstrationscasen er sådan set Aarhus byområde og landskab, hvor vi vil forsøge at lave nogle typer af kortlægninger og læsninger af landskabet. Og så vil vi afprøve det på en sådan et advisory board, som er tilknyttet projektet. Se, kan det her være en måde at illustrere landskabet på og operationalisere det, så man kan tage nogle ting ind i byplanlægningen. Derudover så vil vi tilføje et strategisk lag. Altså hvis man nu skal ikke kun læse landskabet, men også stille nogle forslag ud fra det. Hvad er det så for nogle elementer, man skal arbejde med? Og det vil vi også gøre i den her demonstrationscase. Og så vil vi perspektivere den ved, at jeg har fået lov til at følge Aarhus Kommunes arbejde med tilblivelse af en ny blå-grøn strukturplan for Aarhus, som de sidder og arbejder med lige nu i forhold til kommuneplan 2021. Og det vil være sådan en, hvad kan man sige, en reference case til det, vi laver. Hvad er det for nogle ting, de arbejder med? Hvad er det for nogle barrierer, de møder? Og hvordan kan vi måske gøre det bedre, fordi vi er lidt friere stillet? Og hvis vi så skal sammenligne de to, hvad er det for nogle potentialer og muligheder, der er i den eksisterende planlægning i dag? Og hvordan kunne vi komme videre, hvis vi kunne ændre nogle ting? Altså, jeg tror, vi står over for et decideret paradigmeskifte inden for planlægning.
Hvis man sådan skal gøre det lidt konkret, så kan man sige, at i midten af 1800-tallet, der startede der sådan et ingeniørfagligt paradigme i forhold til hvordan vi bygger vores byer. Og det var selvfølgelig især med opfindelse af kloakeringen. Med kloakeringen så fik man jo en fantastisk mulighed for at genvinde kontrollen over byen. Vi kunne få spildevand og regnvand væk fra gaderne, det vil sige, at vi kunne få en langt større hygiejne i vores byer og en langt bedre fremkommelighed og mobilitet i byerne. Og det var en fantastisk opfindelse, men man kan også sige, at den videnskab, den polytekniske videnskab og den måde, det bygningsparadigme, der ligesom er opstået omkring det, har vi så rullet ud over det ganske land, og det har måske sådan sejret sig selv lidt ihjel nu, fordi at nu ændrer vilkårene sig, forudsætningerne omkring vores byer, hvad de ligesom skal håndtere, regnvand ændrer sig. Og det vil sige, at det system, som vi har bygget vores byer på, har ikke kapacitet til de forandringer, der kommer. Og svaret er, at vi skal til at håndtere de her ting på overfladen. Altså, vi skal gå fra nogle polytekniske løsninger, ikke kun i forhold til kloak, i forhold til mange ting, men over til nogle meget mere landskabsbaserede løsninger. Og det betyder også, at vi skal gå fra en polyteknisk, hvad kan man sige, læsning og forståelse af byen til en landskabelig forståelse. Og der mener jeg og andet, eller meget forskning viser, at der er nogle problemer der. Der er simpelthen nogle metoder, der mangler. Der er nogle måder at læse, at orientere byen på, at arbejde med landskabet i byen på, som ikke er en del af planlægningsparadigmet i dag.